Pengepolitik? Hvad er det for noget? Svært at gå på HHX. Der er så meget, som man ikke forstår, når vi har time. Så chiller vi for vildt, for det er det, som vi er bedst til. Alexander? Ja. Amalie? Ja. Anders? Ja. Anne Kirk? Ja. Emilie? Ja. Emily? Ja. Holmgaard? Ja. Julie? Ja. Maha? Ja. Mathias? Ja. Meho? Ja. Dalgaard? Ja. Sjørslev? Ja. Krav? Rikke? Krav? Rikke, det er dig? Ja, jeg er her. Vi takker til første F for hjælp til denne superfest. Vi larmer hele dagen lang, så syng alle med på denne sang. Når vi har matematik, så er der aldrig ro. For Arthur vil have os til at regne X og Y.